Goddag mine damer og herrer, og velkommen til den her film, som hedder Kigger ud. Jeg håber, I vil nyde de her par minutter, eller hvor mange det nu er. Så jeg synes bare, vi skal gå i gang med filmen. Goddag mine damer og herrer, og velkommen til den her, der hedder Kig ud. Det er selvfølgelig lidt om at kigge lidt ud gennem vinduet, og se lidt, hvordan det ser ud på den anden side. Det kan både se smukt ud og flot ud, og det kan også se meget barsk ud. Ja. Tiden går jo, og jeg bliver gammel og grov, og håret falder af, som man kan se. Det lyder jo alt sammen spændende og rigtig godt alt sammen. Det vil jeg for over, som det regner. Og det ser sådan ud. Så det er jo alt sammen rigtig godt. Så det er fantastisk. Og den nye film, som vi skal til at lave, jamen den er spændende og lidt uhyggelig og sjov. Den er gang, jeg prøver at skabe en rigtig god stemning. Så det er fantastisk. Jeg glæder mig også selv til det og komme i gang med den nye film. Jeg skal lige lave det her færdigt, så er vi klar. Så det glæder jeg mig til. Jeg skal også lige finde ud af, hvad vi skal lave, så det er godt. Så det er spændende. Ja. Jeg har jo så rundt set det hele rundt alt ting, så det er godt. Sådan skal nok, der er det der. Det er jo skide godt. Så det er jo fantastisk, ja. Yeah. Når man arbejder på den måde, som jeg gør, så er det sjovt. Og det er også sjovt. Og det er også sjovt at lave film. Nu vil jeg lave, som I kender, lave en knæstor i den. Det kan være rigtig sjovt. Nej, altså det er ikke noget med, bop, så er han færdig, og så kommer han. Ej, det kan tage, ja. Så det bliver han til. Vi vender selvfølgelig tilbage med flere senere historier og flere fortæller mig i den der kig ud af vinduet. Woohoo! Så rigtig godt og kykkeslige, uhyggelighed og uhuhu. Ja. Ja, sådan det er bare. Fantastisk. Vi ser på min tøj, og så er det godt med. Sådan skal det være nyere, men. Tja. Sådan det er jo. Det går at blære sig lidt selv, og være lidt fedt og blære. Ja, det er spændende. Meget lækkert. Åh, det er så sjovt, når man først kommer så.